Mit navn er Tina Ibsen. Jeg er astrofysiker og videnskabsformidler. Jeg hedder Hanne Kohlit Poulsen, og jeg er inspektør og seniorforsker ved Den Kongelige Kobberstiksamling her på Statens Museum for Kunst. Tina Ibsen, velkommen til studiesalen på Kobberstiksamlingen. Du er jo astrofysiker, og vi har et lille værk her, der handler om astrologi. Og det kunne være rigtig spændende at høre, hvordan du ser på de billeder som videnskabskvinde. Jeg glæder mig til at se det. Det er godt. Så åbner vi den og kigger. Og så kan jeg jo lige sådan starte med at sige, hvad det er, vi ser på. At det er en planetbog fra midten af 1400-tallet. Og der er 7 blade, en for hver planet, eller en for hver af dem, man mente var planeter i midten af 1400-tallet. Og den er, det er træsnit. Altså den, vi har her, det er sådan en meget sjælden forekomst, fordi den er formentlig, så vidt vi overhovedet ved, komplet med de her 7 blade. Den har ikke været længere. Og man kender nogle enkelte eksemplarer, der minder meget om vores. Der er et par stykker i Berlin i deres kobberstiksamling. Og det er jo så de 7 planeter, som dengang var kendte, man ser forskellige billeder af. Så det er Saturn, vi har der? Det er Saturn. Vi kan prøve at sætte det op her, så vi kan se på det. Det er Saturn, og det kan man se, han har sådan en, han har nogle attributter. Og han har nogle stjernebilleder, der forholder sig til ham, ikke? Og den ene, det er vandmanden. Ah. Og stenbukken. Der er hans særlige stjerne. Og nedenunder, der har vi hans børn, altså de mennesker, der er født under Saturn. Det er jo sådan, i astrologien er man født under en bestemt stjerne, og så er man påvirket af den her stjerne i ens liv. Og når man er født under Saturn, så bliver man meget lidt forbryder og kriminel. Okay. Så, og man kan se, at der er nogen i gabestok, og der er nogen, der bliver hængt og sådan noget. Men man er også god til at dyrke landbrug. Og der er nogen, der pløjer og alt sådan noget. Så det er altså simpelthen muligheden forbryder eller ja. Landmand, ja. Hvis man er ja. Under Saturn? Født under Saturn. Ja, men det her, det er jo sådan, hvad skal man sige, det er jo ikke overklassekunst. Det er jo sådan almindelige mennesker, der købte de her planetbøger for ligesom at kunne følge med i, hvad det var for nogle slags folk, man kunne risikere at omgås og sådan noget. Ikke? Og hvordan med svigersønnen og sådan noget, han var født under Saturn eller hvad. Ikke? Det er jo en gammel tankegang, ikke? Og det er jo sådan noget, det er jo ikke noget i sådan tænker så meget over, som om astronomer i dag, nej, og astrofysikere. Altså, ikke andet end, at jeg vælger bevidst at kalde mig astrofysiker, og ikke astronom, fordi okay. Mange tror, at astronomer og astrolog er det samme. Ah, og det er ja, vigtigt for mig, at det er videnskab, vi taler om her. Mm-hmm. Men det her, dengang, der var det jo også en videnskab. Astrologi og astronomi, dengang, var én videnskab, så at sige. Ikke? Altså, det var videnskaber begge to, og der var mange kirkefolk, der var meget imod det, fordi at de mente, at det var Gud, der styrede det hele, og ikke planeterne. Så der var sådan diskussioner om det var i virkeligheden hedenskab, at man så sådan på det. Ja, så fordi man havde det her system af planeterne, der var forskellige steder på himlen på forskellige tidspunkter, så fjernede man simpelthen Gud fra det billede. Ja. Og så har du solen der. Ja, så har jeg solen, og det var jo også en planet dengang. Ja. Det er det formentlig ikke mere. Ja, det er ikke mig.
Kigger vi på vores solsystem i dag, så har vi jo solen, som er vores stjerne i midten, i centrum. Det er det eneste, der lyser i vores solsystem. Og så har vi 8 planeter. Ja. Merkur, Venus, og så jorden er jo også en planet. Ja. Nå, ja. Mars, Jupiter, Saturn, Uranus og Neptun derudaf. Men det er kun 5 af de her planeter, vi kan se med det blotte øje. Ja. Og Saturn er faktisk den yderste af de planeter, vi kan se uden at skulle bruge hjælp fra teleskoper. Ja. Men så i dag så ligger definitionen, at en stjerne det er noget, der lyser i sig selv og er meget, meget, meget stort. Mm-hmm. Solen er også altså langt det største i vores solsystem. En planet er noget, der er rundt, der kredser om en stjerne. Og en måne er noget, der er rundt, der kredser om en planet. Ja. Så altså, man kan sige, så. Hvis månen bare kredser om solen, så ville vi faktisk også kalde det en planet. Men det er jo lidt sjovt, for du siger, at der var 5 planeter, eller der er 5 planeter, man kan se med det blotte øje. Ikke? Og det passer jo meget godt, fordi dengang havde man jo ikke de der teleskoper og sådan noget. Så de var jo ikke sådan helt, hvad skal man sige, det er jo sådan synsbaseret, altså hvad skal man sige. Faktabaseret på, hvad man kunne se dengang, ikke? Og hvordan man kunne forstå det. Luna er alting. Skal vi sætte den op? Lad os gøre det. Ja. Kan du gøre det? Jeg prøver. Jeg er jo ikke vant til at have det med så meget gammelt at gøre, fordi inden for mit felt, der er det altid jo nyere og jo bedre teknologi. Ja. Så. Ja. Altså månen, hun var jo den, der styrede tidevandet. Det var man klar over, okay. Faktisk. Ja. Og derfor har hendes børn noget med vand at gøre ofte. Ikke? At du kan se, at der er en, der bader, og der er nogen, der fanger fisk, og der er en vandmølle hernede i den venstre side nederst. Der er nogen, der driver en vandmølle, og så er hun jo også, hun er jo også nattens planet, kan man sige. Så altid nogle lidt dyssky affærer, som foregår om natten, det var også hendes børn, ikke? Altså okay. Sådan, der er nogen, der sidder og spiller kort, og sådan, der snød i kort og alt sådan noget. Ja. Ja. Men det er ret imponerende, at man alligevel har kendt til den her sammenhæng mellem månen og tidevandet. Ja, ja. For i dag ved vi jo netop, at det er månen, der er skyld i tidevandet her på jorden, på grund af tyngdekraften fra månen, der trækker i jorden og vice versa. Men alligevel, at man kunne lave den sammenkobling, det har jo vist, at man alligevel har haft en videnskabelig metode. Altså, at man kunne se på tingene og altså, at kunne se, at her er der en sammenhæng, der er noget, der kommer igen hver gang, vi har månen til og så. Det synes jeg er ret imponerende. Det vidste jeg faktisk ikke. Jeg kan se, at vi har Venus her. Ja, skal vi kigge lidt på den? Lad os gøre det. Skal jeg tage den her ned, så vi kan kigge på hende heroppe? Får jeg lov til at røre ved det her? Det er jo helt vildt. Nej, man må godt røre ved perspektivet. Det er godt, at jeg holder fingrene fra det andet. Ja. Man må ikke pege på billedet. Der har vi så Venus, og hun er jo en smuk kvinde. Ja, hvor Venus er sjov, fordi den kalder man også for morgenstjernen eller aftenstjernen, selvom den jo er en planet og ikke en stjerne. Ja. Og det er det klart mest lysende objekt ud over solen og månen, så ligger Venus som på tredjepladsen. Og henover efteråret kan man faktisk se den på morgenhimlen inden solopgang. Og det er sådan en virkelig, virkelig klar, meget flot lysende stjerne. Og her på det sidste har Venus faktisk fået ekstra opmærksomhed. Ja. Fordi kigger vi på planeten, altså så er det den her... Ja, i sig selv, så er det vores, man kalder det ofte for jordens tvillingeplanet, fordi den er cirka samme størrelse. Men udover det, så er Venus dækket af tykt lag af gule skyer. Ja. Så på, med andre ord, så er drivhuseffekten på Venus faktisk gået fuldstændig amok. Den har en atmosfære, der er 100 gange tykkere end jordens. Og de her tykke gule skyer, det er svovlsyreskyer. Det er det svovlsyre med 90%. Man skal ikke holde sin ferie heroppe. Nej, og det har faktisk været et stort problem, når man gerne har ville udforske Venus. For det her med at lande ned gennem de her skyer af svovlsyre, det har faktisk gjort, at mange af de her rumsonder ætsede op. Og derfor så de sidste mange år, der har man simpelthen ikke givet rigtigt at kigge mere på Venus. Men et hold astronomer har brugt teleskoper hernede på jorden til at undersøge Venus' atmosfære. Og det, man har fundet, det er faktisk det, man kalder for en biomarkør. Og en biomarkør, det er sådan
rester, som liv producerer. Så for eksempel her på jorden, der har vi rigtig meget ilt i atmosfæren. Vi har faktisk unaturligt meget ilt. Mm-hmm. Og det er fordi, vi har planter, der laver fotosyntese og skaber ilt. Så hvis man stod udefra og kiggede på jorden, så kunne man se, at der er et eller andet, der roder lidt ved atmosfæren her på jorden. Og fosfin er også en biomarkør, ligesom ilt er. Og det har man fundet i ret store koncentrationer i Venus' atmosfære. Og hvad betyder det? Det betyder måske, at der kan være liv på Venus, i Venus' atmosfære. Det man så ikke lige helt kan lure, det er, hvordan der er noget liv, der kan overleve i skyer med 80% svovlsyre. Så det er jo noget af det, der er virkelig, virkelig spændende nu. Og det er første gang nogensinde, at man har fundet biomarkører uden for jorden. Så det er en helt ny opdagelse, og derfor så lige pludselig så Venus er blevet meget interessant igen. Og jeg tror, vi kommer til at opleve rigtig, rigtig mange missioner til Venus de kommende 10 år. Så det bliver rigtig, rigtig spændende at følge det også.